At sige noget. Kære alle sammen, det er mig en stor fornøjelse endelig at kunne byde officielt at kunne åbne og byde velkommen her til Bibliotek Plus, vores helt nye samlingssted her i Højgladsaxen. Og så kan man jo alligevel ikke kalde det helt nyt. Det har allerede været åbent for publikum lige siden april, og for foreninger og for arrangementer siden maj måned. Men som med alt andet det sidste halvandet år, så har de stået i coronaens tegn med nedlukninger, afstandskrav og forsamlingsforbud. Og derfor så har vi måttet vente med den helt store åbningsfest. Dengang I åbnede, der var jeg med til at invitere indenfor i det nye hus, med en videohilsen på de sociale medier. Men det er altså noget helt andet at få lov til at stå her i dag og byde jer alle sammen velkommen med en helt rigtig åbningsfest og uden forsamlingsforbud og restriktioner og hvad der ellers har været. Det er rigtig dejligt. Og sådan en fest synes jeg også godt, man kan sige, at Bibliotek Plus her fortjener. En dag med liv, aktiviteter og hygge. En dag, hvor vi alle sammen kan se og opleve, hvad det her hus det kan byde på, og hvor vi har mulighed for at tale sammen og opleve sammen. Det er det, som vi har savnet alle sammen. Og det er rigtig dejligt at se, hvordan I alle sammen, borgere, foreninger og klubber, allerede har taget Bibliotek Plus til jer, siden vi slog dørene op. Der er besøgstallet kun gået én vej, og det er opad. Her summer af liv og aktiviteter, har emmer duften af mad, når jeres forskellige grupper hygger sig henne i fælleskøkkenet. Her kan man se interessante fotoudstillinger om bydelen, af den omkringliggende natur og af de mennesker, der bor her. Her kan man låne en bog. Man kan mødes til en strikkecafé, man kan lave brætspilsdyst eller hygge og samvær i sin klub eller i sin forening. Og det var lige præcis det, vi ønskede os, da vi besluttede os for at flytte det tidligere Højgladsaxe Bibliotek herop frem i centrets front. Biblioteket står for og har altid stået for en verden af litteratur. Men nu er det altså også meget mere end det. Det er mange oplevelser, det er samvær, det er et lokalt og hyggeligt samlingssted,
Og det giver så god mening at flytte sammen med vores HG, foreninger og de lokale aktører, der er i Høje-Gladsaxe. Gladsaxe Kommune har i mange år haft et godt og udbytterigt samarbejde med boligforeningerne og med Københavns Vestegns Politi om det, der tidligere hed helhedsplanen for Høje-Gladsaxe. Da helhedsplanen udløb ved udgangen af 2020, så var det rigtig vigtigt for os at fortsætte det gode samarbejde på tværs om en bydel med stærke fællesskaber. Og hvad var mere oplagt end at skabe et lokalt kulturhus ved at flytte vores HG sammen med lokalbiblioteket, seniorklubberne og de frivillige fællesskaber lige her i Bibliotek Plus. Det er nemlig det, vi ønsker os i byrådet. Vi ønsker at tilbyde attraktive rammer for gode, mangfoldige fællesskaber. Vi ønsker at udvikle stærke lokale bydele. Vi ønsker at understøtte sammenhæng og mobilitet imellem bydelene. Og vi ønsker at sikre os, at det er trygt og rart at færdes overalt i vores kommune. Og så et hus som Bibliotek Plus her. Det er summen af alle de egenskaber og indsatser. Et åbent, imødekommende hus, hvor folk på tværs af alder, bopæl, interesser og ærne kan tage ophold og deltage i fællesskaber, sundhedstilbud eller kulturelle oplevelser. Og med disse ord, der vil jeg endnu en gang ønske jer og os alle sammen tillykke med det nye Bibliotek Plus. Og så vil jeg give ordet til den daglige ledelse af Bibliotek Plus. Fra vores HG, der er det Christine Nørbæk Bille, leder af sociale og bystrategiske indsatser. Det er Helle Jelstrup, leder af social balance i Høje Gladsaxe. Og fra Gladsaxe Bibliotekerne er det Martin Timmermann Andersen, filiallederne af bibliotekerne Bibliotek Plus, Værebro og Mørkhøj. Og I får ordet nu, jeg kan ikke give dem videre til jer alle tre, jeg ved ikke rækkefølge, det er dig først. Værsgo, og endnu en gang velkommen til. Velkommen til alle sammen. Jeg kan se, at der er over 150 allerede nu, og vi er nødt til at sige til folk, at de skal være udenfor. Men det er vi selvfølgelig glade for, at der er kommet så mange i dag. Og vi har også fået lov at holde ud på tale. Og så vil jeg bare starte med at udtrykke stor taknemmelighed for, at det her kunne ske, og det kunne lade sig gøre. Også i en coronatid, at vi kunne finde midler og opbakning til, at sådan et projekt her kunne lade sig gøre. Og vi har længe på biblioteket tænkt, at vi kunne rigtig godt tænke os at samarbejde med to kollegaer herover, og det har vi gjort i rigtig lang tid allerede. Vi lavede for 2-3 år siden et stort projekt ude på pladsen derude, var Gladsaxe Liv, hvor vi ligesom prøvede at aktivere alle de aktører, som ligesom var i området, og det var kirken og Mongo Park, men det var også mange af seniorklubberne. Og der fandt vi ud af, hvor meget potentiale der var der, og derfor tænkte jeg, at det var fantastisk, hvis vi kunne lave sådan et hus sammen. Så det er jo lykkedes nu, så det er vi rigtig glade for, og så er det også dejligt, at vi har fået de her flotte rammer, som gør, at det, jeg synes, det er sådan en rigtig inkluderende hus. Du synes også det? Og med det stærke samarbejde i området, som Martin lige har beskrevet, så havde vi jo allerede skabt et rigtig godt fundament for det her nye hus. Inden arkitekterne slog de første streger, og inden håndværkerne rykkede ind. Vi vidste, at vi gerne ville noget sammen, men nu havde vi også bevist, at vi godt kunne noget sammen. Og det var altid et godt grundlag, inden man også flytter ind sammen. Med Bibliotek Plus, der ville vi gerne skabe et socialt og et kulturelt mødested, hvor foreninger, klubber, ildsjæle, bibliotek, sociale aktiviteter var under samtag. Hvor uanset hvad man skulle, så kunne man finde det her. Det er både nemt og tilgængeligt, men det giver også nogle nye muligheder på kryds og tværs, det her, at vi deler adresse, dagligdag og kaffemaskine.
I Bibliotek Plus skal der altid være nogen at mødes med og noget at mødes om. Uanset om det er litteraturen, kulturen eller maden, der trækker, så kan man altid møde nogen med fælles interesse. Og uanset om man er mest til frikadeller eller falafler, til bøger eller brætspil, eller om der står Høje Gladsaxe eller Højvangen på ens sygesikringskort. Med Bibliotek Plus vil vi skabe gode rammer for fællesskaber, hvor vi er fælles om at skabe det sted, vi alle sammen gerne vil være en del af. Et hus, vi skaber sammen, både i den byggeproces, vi har haft, en festlig dag som i dag, og et år eller to ud i fremtiden. Et levende og et dynamisk hus, hvor der er højt til loftet og plads til de gode idéer. Både dem, man kommer ind ad døren med, og dem, vi skaber sammen. Når vi står heroppe, så kan man næsten ikke lade være med at bare nyde og kigge ud på jer. Men altså, ikke desto mindre, så har vi også virkelig i dag et godt udtryk for, at vi er kommet rigtig godt i gang. Vi glæder os over, at der allerede nu er et mangfoldigt liv, og at der er simpelthen plads til alle. Der er rigtig mange forskellige mennesker, der kommer her og færdes her, og synes, at det er deres hus. Her kan man møde sin nabo, man kan møde foreninger, man kan møde klubber, man kan møde en ildsjæl, og man kan også indimellem få en god snak med lokalpolitiet eller med nogle kommunale medarbejdere. Der er rigtig mange spændende mennesker her i huset, og vi er helt sikre på, at hvis det er, at I efterlyser nogen, som vi gerne vil snakke med, kan vi også finde frem til at få kontakt til dem. Altså, vi synes, at det er et dejligt hus. Vi har været her et lille stykke tid, og vi synes allerede, at der er et godt liv her. Og når vi kommer måske lidt senere i nogle af foreningerne, så er de jo godt i gang, og nærmest kommer vi ind og hører, hvordan går det her hos os? Det er ikke vores hus, det er alles hus. Vi synes, at huset byder rigtig mange muligheder for at skabe aktiviteter sammen, for at kunne udstille sine egne kreationer, eller bare tage en god pause i løbet af dagen og læse dagens avis. Her er god stemning, og vi kan simpelthen se, at folk, der kommer her, godt kan lide at være her. Og der kommer alle mulige forskellige mennesker. Det er dejligt at opleve, at folk er åbne over for hinanden, at det bidrager generøst til, at vi kan få en fantastisk dag, ligesom i dag. Det er jo ikke det er jo kun lidt af dagen i dag, som vi har stået for. Der er rigtig mange andre, som vi kan se rundt omkring, der har stået for alt muligt andet. Når I går rundt, og alle i huset, de har virkelig gjort deres til, at det her bliver en åbningsfest for os alle sammen. Og det er vi mega taknemmelige over. Når I så går rundt i huset i Bibliotek Plus, så vil I møde nogle af dem, der har været med til at skabe det her fælles samlingssted. Og I kan se og høre de mange aktiviteter og tilbud, som de bidrager med. Og vi håber, I vil benytte jer af lejligheden til at tale om alle sammen. Måske bliver I inspireret til selv at lave noget, eller komme i gang med nogle aktiviteter og blive en del af Bibliotek Plus. Det vil ikke være så tosset. Så vil jeg bare lige sige det sidste. Jeg vil også sige, at arkitekterne er jo kommet i dag, Ole og Pernille. Velkommen til jer. De har været super gode at samarbejde med. Og hvis I har nogle spørgsmål med indretning, eller hvorfor vi har valgt farverne der, eller hvorfor vi har valgt at mursten op i skranken, eller hvad det nu kan være, I kan finde på at spørge, så bare gå hen og snakke med dem. De er friske på det, tror jeg. Er det rigtigt? Ja, det er det. Vi glæder os. Ja, det kan jeg forestille mig. Og ellers vil jeg bare sige, at resten af programmet her, altså nu er Pibergarden der, tak til jer. Det lyder rigtig godt. Og borgmesteren har været og holdt tale. Og ellers så kan I tage rundt og møde de andre, som er i huset. Nu prøver jeg at nævne de fleste af dem. Jeg tror, jeg mangler nogen. Det er garanteret, fordi hver gang jeg har tænkt mig, havde jeg listen klar, så manglede jeg en eller anden. Men i hvert fald, så vil det være muligt at opleve forskellige aktiviteter, foreninger og tilbud i huset. Fra Lexicafé til Naturdetektiverne, netværk for flygtninge og indvandrere, til malerklub, fotoklub, sund livvejledning, Vestklubben, fodbold fra hjertet,
og så har vi Zoe her også, og Verdens Kvinder, So Headspace, og så har jeg garanteret glemt nogen, beklager. Men det er bare for at sige, ja, lykkelsesmøderne, ja, er der andre, der mangler sig over? Nethud, velkommen til. Vader med, åh ja, men dem siger jeg noget om nu, fordi de laver nemlig mad til os. Og her er kl. 11, og jeg vil sige stor tak til dem, de er stadig i gang, de var også i gang i går. De har lavet kartoffelsalat helt fra bunden, og skrællet alle kartoflerne og det hele. Og nu laver de frikadeller, og der er både med kylling og med til almindeligt, så alle kan være med. Og de har rigtig travlt derinde, kan jeg se. Så, men det er her kl. 11. Og ellers kl. 12 og 13.30, der vil fotoklubben vise billeder. Kl. 13 så er der premiere på en film lavet af de unge fra HG om deres samtaler med sociolog Arie Zoe i samarbejde med Turning's Table, som også har været herude, som de har samarbejdet med. Og så endelig kl. 14 så er der taler for børnene, så det håber vi også, at der er nogen, der bliver til. Og kl. 15 så slutter vi af. Så, men tak for alle jer, der er kommet, og ja, I må hygge jer. I dag genåbner vi Bibliotek Plus, som ligger her og nu på forsiden af Høje Gladsaxe Centeret. Det tidligere bibliotek var gemt på bagsiden nede ved kirken, og der hvor parkeringspladsen, en af parkeringspladserne til skolen er. Og det var gemt helt væk, blandt andet fordi, at centret jo er blevet lukket inden midt i, så man kun har butikker fra forsiden. Og så fik vi muligheden for at flytte biblioteket. Der var et lejemål, vi kunne leje os ind i fra kommunens side. Og jeg har sådan set fulgt det helt fra starten af som formand for Kultur, Fritid og Idræt her i Gladsaxe. Det er jo fantastisk, at biblioteket er flyttet nu til forsiden, og at det er blevet indrettet så fint. Og at der er så mange, der samarbejder om det her sted. Der er grupper, mad og mænd, bydelsmødre, video- og filmklubber og forskellige grupper, der kommer her i dagligdagen og bruger faciliteterne. Og fordi der også er madklubber, så har vi været nødt til at indrette et køkken til dem. Men sådan et køkken kan jo bruges af rigtig mange, så det er jo bare fint, at vi også har fået det med her på stedet. Og på den måde så kan man sige, at biblioteket er blevet indrettet sådan, så det opfylder mange forskellige ønsker. Og det kan vi jo kun være tilfredse med, fordi det på den måde er rigtig inkluderende og rummer de mennesker, der har lyst til at være her. Så det er jeg super glad for. Så synes jeg også, at arkitekterne og i øvrigt også, at dem, der har stået for hele projektet, har gjort det rigtig godt. Fordi det er jo helt fantastisk. Der er 150 mennesker her i dag ved genåbningen, men det er jo ikke fordi, at det larmer så meget. Der er en god akustik her og stadigvæk ro, så vi kan sidde her og optage det her samtidig med, at der er 150 mennesker her. Det er jo en af de ting, der gør, at det er et godt sted at være. Så alt i alt, så synes jeg bare, at vi kan være rigtig godt tilfredse med det her sted. Og det man også kan se, det er, at der kommer flere og flere, hver dag der går, så kommer der flere og flere brugere. Og når man så, som jeg er, også står for kulturen her i kommunen og også for bibliotekerne, så kan jeg jo kun være rigtig, rigtig glad for, at vi har fået sådan et sted i Høje Gladsaxe. Jeg tror også, at der var brug for det, og det har gjort, at det jo er endnu bedre, at vi nu kan genåbne det her i dag, og jeg er sikker på, at det også bliver en stor gevinst for området i fremtiden. Tak for det. Selv tak.